Halløj, jeg vil bare lige vise jer dagens outfit. Ja, jeg starter bare. Det jeg har på, det er et par shorts. Eller først et par strømpebukser. Jeg tror jeg har fået dem fra Kubus af. Ja, jeg tror Kubus det er en norsk, eller så det er en svensk tøjkæde. Jeg ved ikke rigtig om vi har nogen i Danmark, men ja, whatever. Men jo, og så vil det mine shorts her. Jeg kan lige gå lidt nærmere, skal jeg se det. Fordi der bliver ikke redigeret det her, men det er mine shorts, som det så ser sådan her ud. Kan du se det som bagpå? Hvor er det great der. Det var faktisk de bukser. Det var de bukser, som jeg viste jer. Jeg bliver nødt til at bøje mig ned. Men det er de bukser, som jeg viste jer inden fra Berliner Hall. Ja, så har jeg bare klippet dem af, fordi jeg synes, de var rigtig grimme. Og så blev det lavet til shorts. Og så har jeg et bælte på. Fordi, kan man se. Ja, og der er hvid med nitter på. Det er et, som jeg har for, hvordan hedder det jo, det er Jekos, tror jeg det hedder. Ja, og fra Sverige, stort center. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal sige det. Men ellers så har jeg en hvid skjorte på. Det er sjovt. Den er fra H&M af. Jeg skal lade det her camel toe. Den har sådan noget stofværk, jeg kan foran. Ja, det er ellers bare en helt almindelig hvid skjorte. Og så har jeg min blazer på, som I så i sidste dagens outfit. Det var bare på nettet. Den der ellers bare så sådan her. Ja, helt almindelig. Der er ikke så meget ved den. Men jo, og så har jeg til sidst så er lige min hat på. Det er ellers ikke bare for skuffen af, som jeg fandt, og så tænker jeg, den er meget fed. Den smækker mig meget på. Bare på hedder det ikke meget på. Men ja, det var det. Jo, og så har jeg min ring på, som jeg sagde for sidste gang. Det må ringe. Den her, det var den, som jeg har fået min søster. Og så den har jeg købt på Bornholm til 35 kroner, tror jeg. Det er ikke så dyrt. Det er sådan en humørring, så der kan se, hvad humør jeg er i. Det passer ikke sådan for en skid. Altså. Og så har jeg den her, som igen er alt godt for skuffen af. Altså. Det er lige, hvad der var, som vi tog. Men det var altså det. Der vil komme flere videoer, hedder det. Ja, godt. Ja, det var ellers det. See you later. Nå jo, så synes jeg også, I skal prøve at være en sprogspasser ved den. Nej, så synes jeg, I skal gå ind på WordPress. Jeg lægger link ind, sikkert, hvis I kan finde ud af det. Hvor der er min fashion blog. Og så har jeg også min almindelige blog, den synes jeg også, I skal follow. Så yes. Så er der sket noget rigtig glad, fordi jeg er super happy i det. Yes. Det er pissegodt. Vi ses.